Jeg husker det, som om det var i går. Fordi det var i går. Fredag den 13. var dagen, hvor hele min verden blev vendt på hovedet. Jeg havde lige lavet æg, og jeg gik mod køleskabet, som jeg altid gør. Og det var der, jeg så det. Min sidste Pepsi var væk. Den perfekte Pepsi er den Pepsi, der har stået i køleskabet i flere dage. Måske endda uger. Den skal stå der, uåbnet, uforstyrret, helt alene, kold. Og når en Pepsi tages ud, bliver der lagt en ny ind. Det burde virkelig ikke være så svært at forstå, at når man tager den sidste Pepsi, så stiller man en ny ind. Det er kun en dum person, som ikke forstår det. Og jeg ved, hvem den dumme person er. Ja, det var mig, der gjorde det. Og det vil jeg ikke lægge skjul på. Jørgen tog den sidste Pepsi fra køleskabet, og han skammer sig ikke over det. Hvorfor skulle jeg skamme mig over noget så ligegyldigt? Altså, putte en ny Pepsi i det køleskab? En Pepsi har brug for mange dage til at blive god. Efter en dag er den fin nok. Efter tre dage, lækker. Men efter en uge er den perfektion. Så jeg gjorde det eneste, jeg kunne gøre i den situation. Jeg konfronterede Jørgen. Jeg er Simons nabo, og jeg hørte faktisk, da alt det fandt sted. Eller, jeg så det faktisk. Jeg vil da godt indrømme, at jeg måske ikke talte helt så pænt til Jørgen, men det giver da ikke ens nabo ret til at kigge ind igennem vinduet. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg gloede, men jeg kiggede da en lille smule. Simon råbte en masse grimme ting, men jeg var ligeglad. Jeg har altid vidst, at det ville ende sådan her, og jeg prøvede at stoppe dem, men de ville ikke lytte. Der har altid været problemer i den familie. Jeg vil ikke sige, at jeg overreagerede. Mor overreagerede ikke. Det er Pepsi, det handler om. Det er Pepsi. Altså, kom nu videre. Kan man ikke bare købe en ny? Selvfølgelig kunne jeg bare gå ned og købe en ny. Men problemet er, at den skulle have den rigtige temperatur, så jeg vil ikke kunne drikke den i flere dage. Jeg gjorde det eneste, en mor kunne gøre. Mor, hvad laver du? Ikke gør det! Jeg er ikke stolt af det, jeg gjorde. Men det, jeg gjorde, det var for at hjælpe mine sønner. Det er en syg familie. Syg.